Hej. Line, skal jeg snakke med? Er I til mig? Ja. Kom med ud en gang. Hej. Jeg har også lidt til dig. Tak. Så har du... Så vil lige få lidt tid til at læse det igennem. Tak. Du har 2 minutter til at læse det igennem. Mens vi lige kigger. Så er der ikke noget batteri på, eller hvad? Det kan du tro, jeg har. Er der ikke, der gider holde mit æble? Ja, det kan jeg. Det er en fremmed mand, der står 2. Så må jeg ikke gå mere. Der er flere, hvor vi kommer fra. Top, sexet tøj. Det bliver svært. Håndklæde, make-up, parfume. Det er fedtstøj. Nå. Jamen, så har jeg et problem. Jeg har ikke noget lækkert tøj. Jamen, jeg går ind og pakker. Vi synes, det kunne være, at din kommende mand skulle hjælpe dig med at pakke sig. Noget lækkert tøj. Korte dæknings. Vi ses om 10 minutter.